På den her figur kan vi se aminogruppens betydning. Vi har her morfin på syreform, og vi har hernede morfin på baseform. Her på morfin på syreform har vi en aminogruppe, som har et hydron og en positiv ladning, og den positive ladning gør, at det ikke kan suges igennem centralnervesystemet, eller det er meget svært for det i hvert fald. Morfin på syreform er også det, der er mest af i blodet, og der har en pH-værdi på 7,4. Hernede har vi morfin på baseform. Det har ikke nogen hydron og ikke nogen positiv ladning, og det gør også det, at det har lige præcis polære grupper nok til, at det kan suges igennem. Morfin på syreform og morfin på baseform er også i ligevægt, og det kan man sige ved, at det her det faktisk er et form for system, det vi har her. Det er, at hvis man siger, at hernede morfin på baseform, hvis der suser 10 molekyler over igennem centralnervesystemet, så vil der blive dannet 10 nye herop med morfin på syreform, og det kører sådan rundt i en firkant. Baseformen herover har til gengæld ingen påvirkning på nervecellen, og det kan vi se ved den røde pil her. Så den optager hurtigt et hydron ved den surhedsgrad, der findes i væsken mellem cellerne, og derved så omdannes morfin til den korresponderende syreform, der er positivt ladet. Og derved så kan den her morfin så suges ind igennem nervecellen og påvirke. For neden her der ser vi forholdene for en kvartsinær ion, og den kan ikke suges igennem fedtmembranen omkring centralnervesystemet, fordi at den er positivt ladet. Fordi at den alligevel kan gå ind og påvirke nervecellen, fordi at den bliver sprøjtet ind her, og så kan den gå ind og påvirke.